God dag, alle sammen. Og velkommen til mere GHB. Simpelthen. Jeg skal have noget kaffe, inden vi starter. Jeg skal smøre halsen med noget kogende vand. Det var krads. Godt. Pisse godt. Nu er vi videre være. Det, jeg har lavet siden sidst, det er, at jeg har fået den her vildt farm til at fungere. Jeg har lavet det her lille kredsløb. Jeg har lavet det her lille vandløb nedover, der samler de små villagers ind, hvis ikke de gør det der. Og så krøger de lige så stille herud. Det vil jeg også gøre, når han vokser, så vil han alligevel ryge op og ryge ud. Så det er sådan set fint, når han står der. Det må han sgu gerne. Så kommer de herud, alle villagerne. Og så ved jeg ikke helt, hvad vi gør der. Jeg tror, at planen er lidt, at vi tager dem over i siden derovre. Fordeler dem ud hele vejen på væggen derovre i forskellige grupper. Og så derfra tager vi så farmerne. Og køre dem ud i de farme, jeg er i gang med at lave her. Og der har jeg faktisk lavet et design. Et skidesmart design. Nu skal I høre. Fortæl Gex, det skal jeg nok. Jeg har regnet lidt ud på det, og jeg har fundet ud af, at hvis jeg lægger fire farme i et mellemrum, imellem hver, som så ledes her, så vil der faktisk være plads til det på den her led og på den anden led, så vi kan lave farme hele vejen rundt om her med villagers. Og så vil der være et hul i midten, hvor hovedfarmen står, og det er super nice. Det er super nice. Fordi så har vi ligesom et system at gå ud og fra. Så nu vil jeg begynde at lave det her system over det hele. Så vi får lavet en rigtig, rigtig lækker ting, og der skal vi bruge en masse bricks. Det første vi gør, det er, at vi laver firkanterne, der skal adskille hele PC'et, ikke? Således at vi ligesom ved, hvor vi skal lave de her farme her. Og det er super nice, fordi så er planen, at vi tager alle farmvillagerne herud, og så fordeler vi alle de andre villagers, men farmvillagerne, dem sorterer vi fra, og så kan vi køre dem rundt og ned i alle de her farme, således at de genererer mad til os og sådan noget. Der skal vi selvfølgelig også have lavet sådan et smart system, så vi kan få andre villagers ned. Der skal også være en villager i midten, før de her farme fungerer rigtigt. Undskyld, jeg brækker mig, det var ikke min vilje. Så nu vil jeg lige få bygget det her. Yep. Nu, der gik lige sande af den der. Min monsterfarm kører stadig. Jeg ved ikke, om jeg har fået vist det her, inden det går, hvad jeg skulle gøre det, inden vi går for langt. Jeg har fået lavet monsterfarmen, så de har faktisk begyndt at virke nu. Så de samler noget ind. Og det var fordi, at nu har vi skulle til at lave de her farmer og så videre, så tænkte jeg, at det er dumt at have monsterfarmen stående, der fungerer, men som ikke samler noget. Så nu er den lavet. Farmene kommer ud her, ruer monsterne ned i midten her, og så ruer de ned på det der hopper, der hen i bunden, og det dør de sgu af. Så det ser simpelthen således ud. Monsterne kommer ned, op, og så ruer de på midten, og ruer ned og dør. Og hernede, der er der sat den med loop, det kan jeg godt løbe med. Prøv at se det der. Det her, det er, hvad jeg har fået på, jeg tror, jeg har fået det på 2 timer. Plus minus en masse andre ting, altså jeg har selvfølgelig, jeg har været nede og tage lidt og sådan noget. Men prøv så meget gunpowder der. Vi har allerede en 5-6-7 stacks gunpowder liggende, og det er super nice. Det er fandme fedt, at vi allerede kunne få så meget gunpowder. Det er praktisk til senere brug, når vi skal til at springe gange og sådan noget. Det bliver bare super lækkert med sådan noget lækker TNT der. Så det er vi i gang med at samle ind til. Der er en spider der ikke gider ryge ned, den ryger ned på et tidspunkt og dør. Jeg fandt også den sidste zombie villager og fik lavet den om til en normal villager. Så det er samlet deroppe og ser rigtig lækkert ud. Som I kan se heroppe. Den er jeg gået i gang med at producere dem. Og det er super rart. Nå, vi skulle til at lave de her firkanter her. De her firkanter skal lidt indikere, hvorhen vi skal have vores farm. Og der tror jeg sgu den nemmeste vej at gå rundt, det er højst sandsynligt den her vej. Så der har jeg allerede sat schematics. Så siger man 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1. Så passer det lige nøjagtigt dermed. Så laver jeg de her celler på 5x5. Hvor der er 5 meter på den ene og 5 meter på den anden led. Og så kan jeg have villagerne til at gå derinde imellem og skaffe ressourcer. Og så bliver jeg også rigeligt med farm til mit behov. Og så ved jeg ikke, om jeg vil sælge eller bare give ressourcer til de andre lige så stille. Det burde ikke koste noget overhovedet. Men som I kan se, så går mønstret lige nøjagtigt op. Og det er super rart, fordi så bliver det helt synkront. Og min hjerne elsker ting, der er synkrone og ser pæne ud. Det giver også en logisk bedre måde, hvis man kan komprimere ting ind på et så lille område som muligt. Og det stadig fungerer. Det er lidt sådan en mikrochip fungerer. Det er super nice. Den her vildtefarm midten, kommer ikke til at passe helt, som I kan se, så kommer designet ikke til at ligge helt op af, og der er der ikke noget at gøre ved det, men jeg tror, jeg laver en sorteringscentral ovenpå, eller er ude i siden derude. Men det skal vi selvfølgelig lige have lavet de her farm her, for at kunne finde ud af, hvad der er plads til osv. Jeg har heller ikke min texture pack på i dag. Den har jeg disabled, fordi at, det ved jeg sgu egentlig ikke. Det har jeg gjort, fordi jeg skulle lige rydde med noget. Og så tænker jeg, det ser sgu egentlig meget pænt ud uden, og så fjernede den.
Den der overskæg der eller hvad? Nej, jeg havde min Minecraft tekstepack. Så der kører vi med default tekstepack. Nu skal de se her engang. 1, 2, 3, 4. 1 ud. 1, 2, 3, 4. Yes. Det vil sige lige her. Så skal den næste celle gå. Det kan man faktisk også se her, fordi det er midten af farmene. Farmene hernede er også synkron. Og det er rigtig, rigtig lækkert, og alting bare passer. Det er frækt da. Så skal den gå herhen. Jeg skal også lave en egen farm. Det er et af de næste projekter. Inden de her farm bliver bygget færdigt, skal jeg have lavet en egen farm. Fordi en egen farm vil gøre, at jeg kan bygge alt det, jeg har lyst til. Uden begrænsninger, og det er super rart. Så det skal vi også gjort. Så jeg 1, 2, 3, 4. Vand i midten. 1, 2, 3, 4. Blok. Så egen farm, det er det næste step, efter jeg har lavet grundplanen til de her farm her. Og det bliver rigtig dejligt. Det gør det simpelthen. Så kører vi herhen. Sådan her. Og så må vi håbe, at det her hul, det er synkron. Ellers så kommer det ikke til at passe. Men det er det, fordi jeg ved, det er mig, der har lavet det. Så det er 100% synkron. Det kan jeg godt lukke for. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Boom. Pas perfekt. Godt. Så skal vi bare gentage det her mønster hele vejen rundt. Sådan, så vi har et... man kan sige, at vi har sådan et grid, hvor vi kan lave de her farm i. Kørt ned her. Jeg ved nemlig, at midten af dem her, der passer det med, der skal være en af de her. Jeg laver altid omridset af de her, fordi det er det pæneste, synes jeg, at bruge til den her slags ting. Men by the way, min farm i midten, som I nok har set, min villager farm her, den har jeg måtte lave lidt om. Jeg har rykket den øverste etage 2 hakker længere ned, fordi ellers så registrerede de villager deroppe, de registrerede ikke landsbyen nedunder. Og det gjorde, at den ikke fungerede, så jeg var nødt til lige at rykke lidt på det. Og det har jeg selvfølgelig ikke gjort på stream, så det er der ikke nogen, der har set. Men det er sket. Bare sådan, så ikke undrer over, hvad fanden... hvorfor virker min farm ikke? Jeg har bygget nøjagtigt, ligesom det er, fordi jeg har ændret den. Simpelthen. Det skulle jeg meget gerne passe. Så der løber en villager rundt og tosser rundt i den nederste etage. Og så... ja... så står de andre villager ovenpå og bliver et horn i, og producerer villager. Det er super nice. Bup, bup. Så. Og så mangler vi bare at lave en linje lige her. Se, der rører mig op sned i farmen lige nu. Bup. Og den overlevede sgu den creeper der. Det er noget pis. Det må jeg nok sige, det er noget pis. Jeg er faktisk glad for, at jeg lavede det her design sådan her. Fordi at det har bare gjort, at alting kan være synkron, og jeg elsker bare, når ting synkron, og det bare passer sammen. Når det ikke er sådan noget skævt lort, der ikke passer, det er simpelthen noget værre, end at lave en base, hvor at nogle ting er nogle steder og sådan noget. Det er bare så grimt, altså. Så det er meget bedre at have sådan en base, hvor alting bare er logisk planlagt og lagt ud. Grunden til, at jeg laver mobfarmen nederst, blandt andet, det er fordi, at mobfarmen skal have et sted, hvor mobsene kan falde ned og dø. Og hvis jeg lader dem øverst, så vil de dels skygge for det lys, de villager her skal have for at kunne gro. Eller ikke for at kunne gro, men for at kunne yngle. Og de vil også have svært ved at kunne ryge ned, uden at de vil støde på noget andet, der er længere nede. Så derfor så har jeg lavet dem som den nederste sektion. Så laver jeg villagerfarmen ovenpå, fordi de skal have delvis lys, og det skal være til at se. Og så har jeg selvfølgelig lavet villagerfarmen allerøverst, og nu kan jeg se, der står faktisk en zombie deroppe og glor. Villagerfarmen allerøverst, den skal have lys, og den skal selvfølgelig også, det skal se pænt, og den skal smykkes om på et tidspunkt, kun væk. Ja. Jeg ved ikke, hvordan fanden de er kommet derop. Der er et lys her alle steder. Og alligevel så spawner de der svin der. Det skal de ikke! Det skal de ikke! Så skal de... Kæresten er syg. Det er ikke så godt. Jeg har lige haft det heldigvis, så jeg blev ikke smittet. Bup, bup. Godt. Så er det her lavet. Jeg skal sige, hvad fanden er det for en blok, der er det her, men det er nok den, der gør, at vandet ikke går ned på overetagen. Det er det også. Nå, se gang. Så har vi lavet de to først. Vi skal op og have en masse jord. Det var godt, jeg gemte det her jord. Tanseren spurgte dem på et tidspunkt, om han må få noget jord af mig, og det var sådan et... Arh, det går sgu ikke, for jeg ved, jeg får brug for det på et tidspunkt. Så det er virkelig surt, hvis jeg giver dig en masse jord og kommer til at mangle det. Fordi jeg har ikke gravet det her jord for sjov. Det her, det er jo alt det jord, der var herfra op, dengang jeg gravede hullet. Jeg
Der er kun meget tanse på nu. Bip, det passer det. Så planen er herinde, der skal være hopper rundt, og så skal der være hegn ovenpå, og så skal der stå en villager her. Og så skal der være en farmervillager, der løber rundt herude og passer marken, og så skal han gå hen og smide. Tænk, åh nej, jeg skal jo have min ven skal have noget mad. Og så går den hen, og så kaster den mad på ham. Men så suger hopperne maden op, inden den når at få det. Og så bliver det puttet ned i et system eller andet, eller sorteringshelvede, jeg ved det ikke. Jeg synes, jeg kan høre zombier. Det er ikke så godt. Normalt så vil jeg ikke rigtig, jeg vil ikke bygge på optagelser, fordi det er kedeligt. Jeg synes selv, det er kedeligt at se på, når folk bare er nogen, der bygger. Men jeg tænkte lige så godt bygge det, fordi ellers så kommer det bare til at fremstå, som om alting bare opstår ud af det blå. Det gør det absolut ikke. Det har taget super lang tid at få den der farm til at du, og det har taget lang tid for mig at finde ud af design hernede. Planen var, at jeg skulle have alting inde i de her huller her, men jeg synes bare, de var så store, de her huller, så jeg kunne ikke bygge noget, der kunne fylde ud. Jeg byggede smeltemaskinen derovre til at starte med. Men den var bare så lille i forhold til det der kæmpe hul der, altså det var, altså, det virkede bare lidt unødvendigt at have så stort et hul til sådan en lille maskine. Så derfor så begyndte jeg bare lige så stille at tænke, hvad fanden kan jeg gøre her? Så lavede jeg et monster spawn design, der gik op med, at det kunne være lige nøjagtigt inde på den etage der. Den der etage der, jeg kunne lige præcis stå ned i, og så ville det ikke gå længere op end det næste niveau, så det går lige nøjagtigt op i højde med det niveau der. Og det vil heller ikke gå længere ned end højst nødvendigt. Og så er der et mellemrum herinde under, som jeg så kan lave en masse ting i. Og så vil det her op være det næste lag, og så vil det gå op også indtil jeg når et sted, hvor jeg er tilfreds med det. Og så ved jeg ikke, om der skal tag på det hele, eller det skal være åbent eller sådan noget. Tænk også hernede, kunne man jo også lave en smelter eller en anden mekanik ned oven på monsterspawneren. Hvor der er sådan, oh pis. Hvor der er sådan nogenlunde fred til at gøre den slags. Det må også til at blive nice at have det hele lagt op sådan her. Det bliver fucking fedt. Og så hvor, det bliver simpelthen det mest fede at se hele mit liv. Bup, bup. Sådan der, så der skal vi jo lige få lavet det samme. Der er den villager, der genererer landsbyen nedunder. Han er lolleren. Det er faktisk, han skal bare stå der for evigt. Altså ikke lige der, men han skal være nede i den der rubrik der for evigt. Fordi det er ham, der... Han er hovedansvarlig for landsbyen. Det er ham, der genererer landsbyen, sådan så at computeren genkender det som en landsby. Der skal stå en villager og lege rum med nogle døre og kunne gå lidt udenfor og sådan noget, for at det tæller som en landsby. Og når vi begynder at få villager nok i det her holding chamber, som jeg kan se, der allerede er en del i, så vil der begynde at spawne en egen golem. Men problemet lige nu er, at det kan der ikke, fordi at når den villager der, når de er blevet vokset, så næste gang der kommer en villager, så kan han ikke komme. Han kan stille sig her og vokse op, men når han vokser op, så drukner han i vandet, så kan han ikke komme længere. Så der er automatisk sådan en lås på, der gør, at den ikke kan blive overfyldt, den her spawner. Det er meget fedt. This we like. Det gør min kæreste også. Så det er super nice. Godt lige at få det her gravet færdigt her. Jeg ikke har sådan lidt i dag, jeg kan ikke rigtig få, jeg føler mig forpustet, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, fordi jeg snakker meget i dag. Jeg har optaget noget hemmeligt, noget hemmeligt shit også i dag nemlig, til et projekt, vi skulle lave. Jeg ikke må snakke om endnu, men det var fandme nice. Lidt fail, men meget nice. Sætter de der fakler, jeg vil ikke risikere, at der spawner en eller anden zombie på, og så går op og nakker min villager eller sådan noget. Han kan ikke komme til det, men jeg vil stadig ikke risikere det. Sådan der. Tilbage lige at sætte det også. Heller lyst det hele op, sådan så min farm stadig virker optimalt. Sådan der. Godt. Jeg ved ikke, om jeg har jord nok til at lave den næste sektion. Det tror jeg sgu ikke, jeg har. Nu kører farmen, kan jeg se. Jeg vil ikke se nogen monster, der dør. Jeg synes ellers som basedesigner, jeg må meget gerne skrive en kommentar ned, hvis I synes, at det er nice eller ikke nice, eller hvad synes I om det? Jeg tror, at det bliver flækker, når det er færdigt. Og så, by the way, de her vægge her, de vægge der og dernede også, og her. Og det deroppe, vi skal også gøre noget ved det. Ingen tvivl om det. Det er bare lige et projekt. Det er et work in progress. Jeg har ikke fået
Jeg har ikke tænkt over det endnu. Jeg har lavet en lille smule test herover, hvordan det bliver, det skulle se ud. Men jeg synes ikke helt, det bliver bare, hvis det der skal være på alle væggene, så tror jeg bare, det bliver meget kedeligt at se på. Og der vil jeg rigtig gerne have, at der er lidt spil i, så der kunne man eventuelt kombinere det med nogle farver af en art eller et eller andet pjat, så det bliver rigtig pænt at se på. Men det er sådan noget, det er noget, jeg skal gå og finde på, når jeg alligevel bygger et eller andet hernede. Ja. Men ja, så skal der gå et rør ud her, herover til. Og så skal der gå et rør ud hele vejen rundt, hvor der er villager, og så skal der højst sandsynligt være sådan en gangbro ved siden af, så det ser sådan rigtig industrielt ud, så det ligner sådan nogle, forsøg, det er sådan en farmforsøg hernede, hvor der bare er noget villager rundt og passer alting og sådan noget. Deep in the ground. Se, vi skal bruge mere jord. By the way, der kan ikke falde sne på glas, så hvis man laver et tag af glas, så vil det altid være all in solskin, og det er jo nice. Det vil vi godt lide. Vi fylder det her ud også. Jeg har også været se lidt, hvad de andre bygger. Fisk og helte var gået helt amok med at bygge i dag. Nu er de så alle sammen gået ud, ikke lige hvorfor, men det er de. De sad alle sammen og byggede her tidligere, og de har faktisk fået bygget noget rimelig sindssygt shit. Så hvis der er, I vil se nogle andre, der bygger hen på GH også, som også bare render rundt og hygger i samme verden, som jeg gør, så fisken og søg på fisken bare. F-I-Z på igen. Og så er også en, der hedder Heldan. Det er også en flink YouTuber, de bygger også ind. Hvis de har lyst til at se det. Heldan, han fikser blandt andet en masse af vores netterportaler, fordi de ikke har hooket rigtigt op og sådan noget. Det kan vi jo ikke have. Godt. Der, bom. Så er det her sted også oplyst. Eller ikke oplyst, så er det også lavet. Så skal bare have nogle vandkilder i midten, og så videre, så det bliver rigtig fedt det her. Jeg elsker det her design. Det er fucking nice. Og der kommer til at producere så mange ressourcer, altså at de andre kommer til at skrige af længsel efter mine guldrødder, altså. Det kommer til at gå carrot amok. Det gør. Simpelthen. Bup, bup. Sådan der, så. Jeg glemte det der hul i midten. 1, 2, 3, 4. Der midten. Godt. Bup. Og det er så det, jeg vil rende rundt og gøre off-cam resten af det her. Så jeg ved godt, at den her episode bliver en lille smule kortere end alle de andre er. Men I må have en super god dag. Jeg ved ikke helt, om jeg har texturepack på næste afsnit. Måske, måske ikke. Men I må i hvert fald have en rigtig god dag. Og en god morgen. Og mit navn er Gex. Og vi ses. Husk at like video, hvis I synes, det er fedt. Ha' det godt.